Her har vi så en kort scene, der er ved at gå helt galt. Der er sikkert en, der anklager den anden for at have snydt eller et eller andet. Og når jeg kigger på sådan et billede, så forestiller jeg mig, at det er et eller andet kunstneren, han har oplevet. Når han har været ude af atelieret, så har han været nede på en eller anden bar eller sådan noget. Det er måske det, han bruger alle de penge, han tjener på at male rige mennesker. Den bruger han på at spille op. Og så har han så været nede på den her bar, og enten så er det ham selv, der er snydt, eller også er det, sidder han og tænker på alle de onde ting, han vil gøre på alle dem, der tager røven på ham hver gang, han er nede og spille på en lokal bar. Og så, når man så kigger på kvinden, der står ved siden af, så kan man se hendes ansigtsudtryk. Det er sådan helt tydeligt, sådan noget, ej, okay, nu begynder de igen, eller sådan noget, sådan lidt opgivende, ikke? Det der blik, man får fra kvinder, når mænd har fjollede hobbyer, og manden skal ud og spille golf eller paintball, eller sidder og hisser sig op over et eller andet fodboldhold, der taber, eller sådan noget.